elsker at have, men hey, det er jo tradition. Hey! Hey! Hallo! Hallo, hey, far. Hej da, hvem er du? Ryd! Hej, Kitty! Åh, hvor du der, Kitty! Hva? Hvor er du der, Kitty? Jeg har været på vej her. Hvor er det? Hold lidt med her, hvis du. Hvad er det, du her? Ja, men jeg holder ved at spille. Og mit navn er Ebbekul. Er du den danske ambassadør i Zimbabwe? Det er ganske sandsynligt. Nå. Ja, ja. Kassa! Er du klar? Var det jo? Ja, ja. Det tager god tid. Så er det noget at spise. Karsten! Jeg har ikke været kød overhovedet! Jeg er... Ånd! Hvad fanden er du her? Jeg har været forkert som kød! I... 13 af snart! Bare for at få lukket jern møgunger i en fælder. Fordi jeg vidste jo, det ene, der var smart nok til at kunne finde jeres far. Og jeres far, han er vigtig. Fordi han kan tylle øde. Og derfor har Bip taget ham til fange. Jeg kan desværre ikke lide hans navn. Hvem er Bip? Skal du være på Magic Powers! Jeg kan ikke bevæge mig. Ah, kan du snakke hunden snakke? Ja. Hvad er der sket? Det var Gry skråstreg Karsten. Gry er en mand, der hedder Karsten. Og der var sin fælle. Hvor så du ham der Karsten? Hvor han gik hen? Han gik ind i skoven. Men det var Gry, der var Karsten hele tiden. Det var helt hvad? Hvad? Den vej gik han. Den var ind i skoven. Jeg kan ikke pege nogen steder. Den vej. Ja. Okay. Nej. Hvem så? Jo. Nå, okay. Er herr Gry snydt os? Det er Karsten. Jamen. Han klæder sig ud som Gry. Jeg synes nok, der var et eller andet, det var det, jeg sagde for mig. Hvis du tager dig hen, ikke også? Ja. For julemanden med sig. Okay. Karsten, han har magiske powers i hans solbrille. Jamen, det går julemanden fra sin tryllestav. Ja, så får fat i ham. Okay. Så og red mig af. Jeg får julemanden til det. Jeg synes, at julemanden er for klar.